Ja, jeg hedder Bjarne. Jeg har været i Kina med den transsibiriske jernbane. Jeg blev ringet op en fredag eftermiddag og spurgte, om jeg kunne være guide på en tur med den transsibiriske jernbane startende lørdag morgen. Og jeg sagde, ja, jo, og så skulle jeg så ind til Folketurist, fordi jeg skulle have visum til at komme til Rusland. Og de havde heldigvis en bagindgang på den russiske ambassade, så de kunne godt skaffe visum til mig til dagen efter. Jeg skulle så lige klare lidt, inden jeg var klar til rejsen, ikke? Så jeg skulle lige i sejlklubben Sundet, hvor jeg var på sejlerskole. Og da vi så havde været ude at sejle den aftenturen der, så skulle vi da lige have et par bajer, fordi nu kom jeg jo ikke de næste 14 dage. Så da jeg var hjemme ved midnatstid, så skulle jeg til at pakke til en rejse til 14 dage. Så ja, jeg fik pakket og kom afsted lørdag morgen. Men jeg havde utrolig meget hovedpine, fordi hvad fanden var det for noget, jeg havde givet mig i lag med. Men i lufthavnen mødte jeg så et andet par, som havde været guider på en transsibirisk jernbane, og de havde sådan et hæfte, de havde skrevet om, hvad de havde oplevet, og hvor de kunne finde posthus og dit og dat derude i Sibirien, og det fik jeg med. Vi kommer til Moskva og skal starte med den transsibiriske jernbane. Da vi kommer til Moskva til hotellet, så skal jeg aflevere passene, og jeg samler passene ind. Til alt held var der kun 9 rejsedeltagere, og jeg var nummer 10, så jeg kunne have os tælle os alle sammen på 2 hænder. Men vi får afleveret passene, og de går åbenbart til et eller andet kontor på hotellet. Da vi så skal afsted og skal ned i bussen med at køre til stationen, Jaroslav stationen, hvor den transsibiriske jernbane starter i Moskva, så spørger guiden, man havde jo en dansktalende guide på der, så spørger hun, om jeg havde passende. Og så siger jeg, nej, det havde jeg ikke. Jeg var ikke klar over, at jeg skulle sørge for at få fat i passende, efter de var afleveret og skrevet ind på hotellet. Men vi var egentlig kommet ind i bussen der, men jeg vidste ikke rigtigt, hvordan jeg skulle få fat i passende. Jeg havde om morgenen til alt held på det store Rosia-hotel, vi boede på med 4.000 senge, der havde jeg været en tur rundt og fundet ud af, hvor paskontoret var. Det var så på anden sal, hvor du kunne gå op gennem en restaurant og komme op på anden sal til paskontoret. Og jeg vidste ikke rigtig andet, end jeg fik alle rejsedeltagerne med i en flok, så vi gik op og ind over noget afspærring egentlig gennem restauranten og kom op på kontoret med paskontoret, og der var der en temmelig mange mennesker, men jeg må jo altså bare mase mig frem, ikke, og sige Grupo Dania, som var vores gruppe, og jeg fik vores pas, og vi kunne alle sammen gå ned i bussen igen, og så startede den transsibiriske jernbane. På turen, der var en pige, som jeg kom til at dele kahyt med, eller de der 4-sengs kahytter, ikke? Der var så 4 fyre, de boede i en, og der var så 2 par, de boede i en anden. Og det var så den tur, vi tog, hvor i den med fyrene, der var der så, det viste sig, at der var en læge med, og der var en ekstrabladsjournalist, og der var så også en, der på et tidspunkt ude i Sibirien lå på gulvet med epileptisk anfald. Der kommer så Peter, som var ekstrabladsjournalisten, kommer farende og siger til mig, at der er Bjarne ligger derinde med epileptisk anfald, ikke? Og det vidste jeg ikke rigtig, hvad jeg skulle gøre, men da han stod eller lå og bankede hovedet i gulvet, så satte jeg fødderne ind under, sådan så jeg støttede, så det gjorde lidt mindre ondt, når han bankede hovedet i. Der var så den danske, dansktalende guide, russeren der, hun, jeg ved ikke, hvordan det er ude i Sibirien, men fik åbenbart fat i nogen sygeplejersker, eller hvad det var, på den næste station, vi holdt på, og der kom så 2 store babuskaer ind, ikke, som havde en stor sprøjte med, og som de ville give Bjarne der. Men da Erik, som var læge, det vidste jeg ikke, men han kom og sagde, alt var under kontrol, de skulle ikke gøre noget. Hvordan man i 1973 havde kommunikeret til stationen, at der var en, der var dårlig på rejsen, det ved jeg ikke rigtig, hvordan pokker de klarede. Men Bjarne, han kom til sig selv igen og kom op i sin seng og sov godt et godt stykke tid, ikke, og var så frisk igen, og rejsen fortsatte.